Hej, og rigtig hjertelig velkommen til Strik med Nille. Nille, det er mig, og tak fordi du har lyst til at kigge forbi og strikke lidt sammen med mig. Velkommen til, hvis du er ny seer, og velkommen tilbage. Det er rigtig hyggeligt, at du har lyst til at kigge ind her hos mig. Mit lille hjørne af internettet, eller hvad man siger. Og tak for sidst, hvis du så med under Knit-a-thon, som jo var sidste weekend. Det var enormt hyggeligt. Jeg sendte live, og der var rigtig mange, som deltog. Og der var både nogle navne, jeg kunne genkende, og der var nye navne. Og det var bare super hyggeligt, fordi I var aktive i chatten og bød ind med, hvad I strikkede på. Og ja, så det var bare rigtig hyggelig strikkesnak. Jeg lavede sådan en liveudsendelse, hvor jeg viste og talte om alle de projekter, jeg havde strikket på under Knit-a-thon. Jeg havde inddelt det sådan, at fra klokken det til klokken det skulle jeg strikke på det projekt, og fra klokken det til det et andet projekt, og så fremdeles. Og jeg kom igennem rigtig mange skønne projekter. Ja, i dag er en helt almindelig strikkepodcast, og hvor vi skal tale lidt om, hvad jeg har på, hvad jeg har fået færdigt, hvad jeg er i gang med at strikke, hvad jeg har købt, og ja, ellers hyggelig sniksnak, hvad der nu lige falder mig ind. Det er lørdag formiddag, og vejret er fuldstændig vidunderligt. Jeg har sat mig over i annekset. Jeg bor på Vestsjælland, hvor jeg har mit eget landsted, og jeg har et anneks, som er der, hvor alt mit garn bor. Og det er her, jeg sidder og optager til jer. De små hunde er inde i hovedhuset, hvor de ligger på deres lammeskind og hygger sig. Og når jeg er færdig med at sludre her, så skal vi ud og gå en lang tur. Jeg har glemt at få en kop kaffe med herhen, men jeg håber, at du har noget godt i koppen, og at du har et hyggeligt nørkletøj. Ja. På Instagram, der kan du finde mig som strik_med_Nille. Og du kan også finde mig på Facebook som Strik med Nille. Og så finder du alle mine strikopskrifter i min butik på Ravelry, hvor du også bare søger på Strik med Nille. Men som sædvanligt, så skriver jeg det hele her nedenunder i beskrivelsesfeltet. Og jeg linker også til de opskrifter, som jeg fortæller om, og jeg linker også til min butik på Ravelry. Ja, skal vi komme i gang? Jeg har 3 færdige projekter, siden vi talte sammen sidst. Og det ene har jeg på. Og det er mit nyeste design, min nyeste strikkeopskrift, som hedder Nilles sommervifte. Og jeg kan lige rejse mig op, fordi det her viftemønster går igen på kroppen, som I også kan se. De her to, det er samme model. Ja. Her kan I se mønstret. Og den her blev jeg faktisk færdig med i forgårs. Jeg har strikket den i Lisa fra Langjærns, et super lækkert sommergarn, som består af viskose og merino og silke. Jeg har brugt ret præcist 6 nøgler
Nej. Ja. Jo, 6 nøgler. 300 gram øhm, til den her, som er en størrelse extra large. Jeg er 120 cm i brystmål, og så sidder blusen sådan til, uden at have negativt bevægelsesrum. Og jeg har strikket størrelse extra large. Blusen er strikket oppefra og ned, og det er en raglan, hvor hulmønstret så udgør udtagningerne. Og jeg har så også gentaget hulmønstret her på kroppen, men det kan du udelade, fordi du jo strikker oppefra og ned. Så hvis du har lyst til, at det bare skal være glat resten, så gør du det. Hvis du gerne vil have længere ærmer, så fortsætter du bare med at strikke dem. Du kan også give den lange ærmer. Strikkefastheden er 22 masker og 32 pinde, eller omgange. Og det opnår jeg på pin 3,5. Ja, ribberne er strikket på pin 3. Og ja, Nilles sommervifte. Og jeg har fået 2 mere færdig. Blandt andet den her. Her kan I se hulmønstret. Her har jeg undladt nogle mønsterrapporter og gået i gang lidt længere nede. Så den her er let cropped, og det var simpelthen fordi, jeg havde ikke mere garn. Den her strikket i håndfarvet garn fra by Kielerik. Den base, der hedder Alin Silk, som er alpaka og hør og silke. I farven, der hedder Primula. Men den er tiltænkt ud over en kjole. Eller et par højtaljede bukser. Ja. I opskriften er der 10 gentagelser af mønstret. Ja. Og det er simpelthen et super, super lækkert sommergarn, det her. Falder meget smukt. Når man strikker, er der sådan nogle små tråde af hør. Det skal man lige vende sig til. I starten, der pillede jeg dem alle sammen ud, når jeg fandt en. Men det blev meget pillen. Og hovsa. Der. Jeg har lavet en til. Og I kan godt se, hvad der er issueet her. Med det her garn. At det trækker voldsomt skævt. Jeg har strikket i noget garn, jeg har købt ved garnudsalg. Det her er Black Hill Lincut, som består af 20% hør og 80% bomuld. Og nogle gange, så er man jo bare uheldig, og det har jeg været her. Altså garnet trækker helt enormt skævt. Ja. Og man kan desværre også se det, når jeg har blusen på. Igen har jeg strikket en størrelse extra large. Og jeg har brugt helt præcist 6 nøgler. Ja. Og det er ærgerligt, fordi det er jo ellers et super lækkert sommergarn med en meget flot maskedefinition. Men ja, det trækker helt enormt skævt.
Jeg har købt det til en 10'er nøglet, så vidt jeg husker. Og jeg har det her ene tilbage, som jo sagtens kan blive til en karklud. Ja, vi må se, om jeg får den brugt. Og ellers så var det lidt dyre lærpenge. Ja. Det er også ligesom om det her glatstrikket, det ser sådan næsten ud som om det er rib. Jeg tror det er fordi garnet drejer så meget, eller hvad man siger. Ja. Men så fandt jeg ud af det, og det er noget garn, jeg har haft i min samling i et godt stykke tid, og nu er det blevet brugt. Og måske det bliver sådan en havetrøje. Ja. Men hulmønstret træder smukt frem, synes jeg. Om ikke andet. Altså, hvad tænker I? Ja, der er jo ikke så meget at gøre ved det jo. Ja. Men det er faktisk mine færdige projekter. 3 gange Nilles sommervifte. Og de har jo alle sammen hver deres udtryk, fordi det jo afhænger meget af garnet, og hvor starter man hulmønstret på kroppen, og tager man det med, eller undlader man det. Ja. Og jeg linker her nedenunder til Nilles sommervifte i min Ravelry-butik. Og hvis du ikke er til Ravelry, så skriver du bare en besked til mig. Skriv til mig på Instagram, eller skriv til mig på Messenger, altså Facebook. Så skriver du bare til mig der, så finder vi ud af det. Og så fandt jeg et gammelt igangværende projekt, som jeg faktisk kan huske, at jeg strikkede på, da jeg fik lavet et nyt badeværelse, for jeg kan huske, at jeg havde badevogn i haven, da jeg sad og strikkede på det her. Jeg ved ikke, om I også har det sådan, at I kan huske med nogle projekter, hvad I har lavet, og hvornår I har strikket på dem. Og det er Nilles top. Det er en sommertop med stropper, som har det her hulmønster for neden. Og så er den glatstrikket. Og går lidt længere op foran end bagpå, så ikke det bliver alt for nedringet og voldsomt. Det er et design, jeg udkom med for 3 år eller noget. Så hvis du har set med her før, så har du set det. Har det her super fine mønster. Og ja, den lå i en projektpose i bunden og mangler faktisk bare at få strikket noget mere af kroppen. Og så bliver der delt til forstyk og bagstyk, og så få strikket nogle stropper på. Men når noget ligger så længe, og jeg strikker det i håndfarvet lindwool, også fra garnudsalg. De havde det her på et tidspunkt som limited edition, og det er jo lige mine farver. Men I kan se, der sker ligesom et eller andet herfra, og det er der, jeg genoptager strikken. Og når noget har ligget så længe, så ændrer strikkefastheden sig åbenbart. Eller også har jeg været lidt mere stresset hernede. Det tror jeg. Jeg kan huske det der vandskade og nyt badeværelse og badevognen. Det var lidt stressende. Sådan sagt mildt. Så min strikkefasthed har ændret sig. Og jeg kan se det på maskebilledet. Jeg kan også se det her, at der striber det ligesom lidt på en anden måde. Så det er en ommer.
det er at pille op her ned til. Og jeg har strikket det her på pind 3,5, men jeg tænker, at jeg går ned til pind 3, så passer det med strikkefastheden. Men ja, jeg vil super gerne have den færdig. Ja, og skal jo bare lige, ja, det er faktisk lige så meget, som jeg havde strikket, som jeg skal pille op igen. Byt med det. Og det er jo det her håndfarvede linbull, det ligesom det striber lidt her. Det gør mig nu ikke så meget, men jeg kan bedre lide den måde, det strikker op på hernede. Så trævle op. Og så bare glat strik derudad. Ja. Så det er et igangværende projekt. Og så har jeg et andet igangværende projekt, som jeg også... Det var fordi, jeg skulle finde projekter der til Knitathon. Og så fandt jeg jo alt muligt, da jeg kiggede i mine strikketasker og kurve og sådan noget. Og jeg havde faktisk glemt det her projekt. Og så alligevel ikke helt glemt det, men jeg havde egentlig dømt det ude. Og så fik jeg fat i det, og så tænkte jeg, ej, den er da egentlig meget sød. Det er en bluse, som jeg strikker i. Det hvide her er lammeuld og angora. Og så har jeg sådan en limegrøn silkemohair og paljettråd med. Og ribben er håndfarvet garn. Jeg havde taget det med her. Sådan en overstregningstuskul med glimmer. Og da jeg så, det er mit eget design. Nilles sommerlige striber. Originalen er strikket i Merci fra Filcolana. Uld og bomuld, også et super lækkert sommergarn. Og så da jeg fik hævet den frem, tænkte jeg, ej, den er da ret skøn. Så jeg har genoptaget den, og har strikket fra markøren og ned, og mangler lige sådan et lille stykke her. Og så laver jeg ribben. Og så skal jeg overveje, om den skal have lange ærmer eller korte ærmer. Det er jo angora og uld, så det vil nok give bedst mening at give den lange ærmer. Jeg hader bare at strikke de ærmer. Men ja, den skal også være neongul i ribben her for neden, og ribben i ærmerne. Men nu må jeg lige se, om den skal have lange... Ja, altså det mest fornuftige vil være at give den lange ærmer. Så den får også et par omgange i ny og næ. Og jeg linker også til Nilles sommerlige striber her nedenunder. Og så viste den her til Knitathon. Det er endnu en version af Nilles sommervifte. Altså det er jo ofte sådan, at når jeg har lavet et nyt design, så vil jeg bare gerne strikke rigtig mange udgaver op af det. Fordi ja, udtrykket kan blive så forskelligt ud fra hvad garn du vælger, og ligesom jeg har jo strikket 14 forskellige versioner af Jume, og de er jo alle sammen forskellige. Så har jeg ændret lidt ved halskanten, så har jeg ændret på længden af ærmerne, eller længden i kroppen, eller
Så har jeg strikket det i ren uld, så har det fået et udtryk, så strikket det i silke. Altså, man kan gøre så meget forskelligt, og det synes jeg faktisk, ja, det kan jeg ret godt lide. Så det her, det er også en lille sommervifte, som jeg strikker i håndfarvet garn, som består af 50% silke og 50% merino. Og det er bare ultra lækkert. Garnet var engang en lille sommerbluse, men blusen er krøbet inde i skabet. Så i stedet for, at det smukke garn skulle gå til spilde, så der har jeg trævlet blusen op, vundet garnet op i fede, vasket dem, tørret dem, og vundet det op, så jeg kunne strikke af det. Og jeg er færdig med Ravlanden, og strikker bare rundt og rundt og rundt. Og det er sådan den her hvide, ufarvede base, og så er der sådan små prikker af kogt laks, eller sådan lidt cantaloupe-melon, og lys lynglilla, og isblå, og sådan lidt kaffe latte pletter. Ja, min forklaring gør nok ikke garnet retfærdighed. Men super smukt. Og sådan meget sommerligt. Ja, og jeg har sådan her tilbage af det første nøgle. Ja. Det er i en garnskål fra Garnhimlen. Dem har jeg nogle stykker af. Og for at det ikke skal være lyv, så er jeg i gang med en til version af en lille sommervifte. Tada! Og den strikker jeg i bomuld og bambus. Det her, som jeg jo fandt i min lokale Kvickly til en 5'er. Og jeg ved, at man kan få det samme garn i den smukkeste pink. Men det kostede ikke en 5'er. Så det her, det er jo ikke sådan rigtig en sommerfarve, synes jeg. Men garnet er ultra lækkert. Det er 50% bambus, 50% bomuld. Altså, det er virkelig lækkert. Så, pyt med farven. Jeg er i gang her. Og det har sådan en smuk maskedefinition. Jeg lurer på, om den her skal være plain, altså uden hulmønster for neden. Det har jeg ikke rigtig besluttet endnu. Men ja, jeg glæder mig til, at den er færdig. Jeg tænker, at den bliver så skøn at have på en varm sommerdag. Så en masse sommervifter. Ja, så fortalte jeg sidst jeg lavede en helt almindelig podcast, at jeg havde købt noget mystery yarn, og der spurgte jeg jer, om I havde lyst til at gætte på, hvem det kunne være, og der kom mange gode gæt. Og der var 2, der gættede rigtigt, at det var Ladybugs mystery yarn for marts. Jeg havde købt. Og billedet var sådan et meget lyserødt, meget kogt laks. Sådan nogle farven på snuden, sådan nogle små kattekillinger, den der sarte lyserøde, lidt kaffe latte farver, blid douche rosa, alle mine yndlingsfarver. Så da jeg blev faktisk tippet
om, har du set det her? Så skyndte jeg mig faktisk at købe 3 nøgler. For jeg tænkte, det vil jeg lave en bluse af. Og jeg valgte basen med glimmer. Guldglimmer faktisk. Og det ser sådan her ud. Og er super, super, super flot. I kan også se, det glimter. 3 fed. Og altså, det er jo noget af et sats, når man ikke aner, hvordan det ser ud. Og jeg vil sige, jeg elsker jo den her hissige pink. Jeg synes, det her er så smukt. Men det var slet ikke det, jeg havde forestillet mig ud fra billedet. Der havde jeg troet, det var mere dusjet, pastellet, blidt, underspillet. Men jeg kan virkelig godt lide det. Og det skal blive til en bluse. Om det skal blive en sommervifte eller en af mine andre modeller, det har jeg ikke besluttet endnu. Men jeg synes bare, det er så flot. Og jeg synes, der er virkelig meget glimmer i. Der er kun 5% stelina i, men det glimter virkelig. Det kommer rigtig, rigtig meget igennem. Ja. Hvad synes du, jeg skulle strikke af de her 3 fed? Du må gerne skrive en kommentar og foreslå, hvad du tænker, de kunne blive smukke til. Ja. Jeg tænker faktisk, det sådan var det for strikkeriet. Og så vil jeg gerne, hvis du bor på Sjælland, og kunne have lyst til at komme til et foredrag, som jeg holder, så er spids lyttebøfferne. Det vil jeg fortælle lidt om nu. Oppe i Frederikssund, der ligger den skønneste garnbutik, Garnisonen. Hvis du har set den med her før, så har jeg fortalt om den. Jeg har en klient, som hører til Frederikssund Kommune, og Garnisonen, strikkebutikken, ligger ikke så langt fra jobcentret. Så da det er lang tid siden, da jeg havde været til møde op i jobcentret. Nogle gange, hvis det sådan lige passer noget, så kan jeg godt finde på at spørge mine klienter, hvis jeg skal finde et hyggeligt sted at få en god frokost, hvor er det så henne? Man skal altid spørge de lokale, og jeg kan huske, at jeg spurgte min klient, altså, ved du, hvor der er en garnbutik eller sådan noget? Så viste det sig, at der var 3, sådan duk. Og Garnisonen, jeg skulle bare lige følge næse til dem, så lå den der. En super, super hyggelig butik, hvor der også er café. Man kan få et stykke kage og en bolle og en kop kaffe, te. Vi kom så til at sludre lidt, og blev enige om, at jeg skulle komme forbi og holde et oplæg. Her er logoet. Garnisonen ligger på Jernbanegade 15A, 3600 Frederikssund, på gågaden. Og den 15. maj fra kl. 16 til kl. 18, der kommer jeg og holder foredrag. Tada! Og overskriften er mit liv med strik og socialt arbejde. Og jeg vil jo sådan tale om mine egne erfaringer med strik, hvad det kan gøre. Jeg har lavet sådan en lille tekst hertil, hvor jeg sådan starter med at skrive, du ved det,
alt det, som strik kan. Vi strikker, når vi er glade. Vi strikker, når vi er triste. Når solen skinner, eller når det regner. Når vi vil glæde andre eller os selv. Eller når vi blot trænger til lidt ro og fordybelse. Så jeg vil tale lidt om, hvad strik har gjort for mig. Sådan igennem mit liv. Helt fra da jeg var lille pige, og kan huske, at min mormor, hun lykkedes aldrig med at lære mig at strikke, fordi min tålmodighed er ikke blevet meget bedre med årene, men da jeg var barn, der havde jeg virkelig lopper i lommerne, og kunne på ingen måde sidde stille. Men jeg kan huske, at min mormor, hun var en habil strikker, og som jeg husker det, enten stod min mormor i køkkenet og lavede mad, eller også så strikkede hun. Det er sådan det, jeg kan huske for hele min barndom. Jeg tænker, det har nok ikke været hele virkeligheden, men altså det første, min mormor gjorde om morgenen, det var at sætte sig og strikke, og det var også det sidste, hun gjorde, inden hun gik i seng. Og jeg kan huske, at jeg kunne bestille tøj til mine dukker eller bamser. Så kunne jeg finde noget garn, og så bamsen eller dukken, og så kunne jeg sige til min mormor, den her dukke kunne godt tænke sig en ny sweater, og den skal være lysegul, og der skal være striber, og de skal være sådan og sådan. Og som jeg husker det, så var jeg ude at lege eller lave eller andet, og vupti, så havde min mormor tryllet en ny sweater om til min dukke eller min bamse. Det er sådan lidt, jeg husker det. Min mormor er her ikke mere, men jeg er sikker på, at hun er så glad for at se, at jeg har den samme glæde ved strik, som hun havde. Og så tror jeg også, hun er glad for, at hun slap for at skulle lære mig det. Du kan købe billetter hos Garnisonen. Jeg linker til hjemmesiden. Det skriver jeg også hernede under. Og ellers så googler du Garnisonen og søger på dem på Instagram, så kommer de op. Ja. Det er inklusiv kaffe og kage og 20% rabat på garnet. Ja. Og du skal medbringe dit eget håndarbejde. Og jeg vil selvfølgelig også komme lidt ind på, inden jeg blev selvstændig socialrådgiver, har jeg arbejdet i socialpsykiatrien i en årrække, hvor jeg faktisk lavede nørkleklubber og strikkeklubber, og at det var helt vildt godt til at binde mennesker sammen. Eller hvis det var nogle mennesker, som led rigtig meget af angst. Så det der med at have noget, man var fælles om, og man ikke behøvede at sidde og se hinanden i øjnene, men man kunne hygge sig med sit strikketøj, eller hækletøj, eller hvad det nu har været, og gemme sig lidt bag det, men stadigvæk have noget fælles og være en del af fællesskabet. Ja. Men jeg håber, at I har lyst til at komme op forbi Garnisonen. Det er noget med, der er begrænsede pladser. Jeg har ikke overblik over, hvor mange billetter, der er solgt, og hvor mange pladser, der er tilbage. Så hvis du kunne have lyst til det, og er omkring Frederikssund, man kan sige, fra mig af, der tager det cirka en times tid at køre til Frederikssund. Og det ligger jo simpelthen, jeg synes, turen til er så smuk, når man kører langs vandet og over broen. Kronprins Frederiks Bro, tror jeg, den hedder. Jeg synes, det er sådan en smuk tur, og jeg synes, det er sådan en hyggelig by, Frederikssund. Så man kunne jo tage der til lidt før, og så spise en god sen frokost, inden man kommer til workshop eller foredrag. Jeg tror, den hedder Ærlig, som ligger nede ved havnen. Super hyggeligt, super godt. Ja, men jeg linker til det
nedenunder. Ja. 15. maj fra 16 til 18. Ja, jeg tror, det var det, jeg havde på hjerte for denne gang. En masse færdige sommervifter og en masse skønne projekter på pindene. Da jeg havde flest igangværende projekter, der havde jeg mere end 70. Og så var det, jeg lavede det der frø eller færdig med Nille. Og jeg tror nu, for nuværende, har jeg kun, og jeg siger kun, omkring 20 igangværende projekter. Så i forhold til 70, så er det jo ingenting. Men jeg kunne godt tænke mig at få lidt færre. Blandt andet, så der ikke sker sådan noget som med den top, jeg viste jer, hvor så ligger den i et par år, og så, ja. Men, ja. Tak for, at du har set med. Jeg vil blive super glad, hvis du vil abonnere på min kanal, og hvis du vil give videoen en tommel op, og hvis du vil skrive en kommentar. Det er super, super hyggeligt, og det er også noget, der gør, at det hjælper mig og min kanal med at vokse. Så vi sidder, alle os der podcaster, vi sidder alle sammen og siger det, men det betyder virkelig meget, og det er jo gratis for dig, der ser med. Lige at trykke på abonnere, og lige trykke på synes godt om, og så skrive en lille hilsen. Det kunne være, hvad du tænker, jeg kunne bruge det her smukke garn til. Det kan også være, at det bare lige skal ligge lidt. Ja. Tak for, at du har set med. Jeg linker til det hele nedenunder. Og du kan købe mine opskrifter på Ravelry eller direkte hos mig. Bare send en besked på Instagram eller på Facebook. Tak for, at du har set med. Og vi ses igen om små 14 dages tid. Og så vil jeg slutte af med at sige, som jeg altid siger, at strikkere og nørklere er nogle af de sødeste mennesker her i verden. Ha' det rigtig godt, og god strikkelyst, til vi ses igen. Hej hej!